opråb til Danmarks soldater og Danmarks folk. Uden grund og imod den tyske regerings og det tyske folks oprigtige ønske om at leve i fred og venskab med det engelske og det franske folk, har Englands og Frankrigs magthavere i fjor i september erklæret Tyskland krig. Deres hensigt var og bliver efter mulighed at træffe afgørelser på krigsskuepladser, som ligger mere afsides og derfor er mindre farlige for Frankrig og England, i det håb, at det ikke ville være muligt for Tyskland at kunne optræde stærkt nok imod dem. Af denne grund har England blandt andet stadig krænket Danmarks og Norges neutralitet og deres territoriale farvand. De forsøgte stadig at gøre Skandinavien til krigsskueplads. Da en yderligere anledning ikke syntes at være givet efter den russisk-finske fredsslutning, har man nu officielt erklæret og truet ikke mere at ville tåle den tyske handelsflådes sejlads inden for danske territorialfarvande ved Nordsøen og i de norske farvande. Man erklærede selv at ville overtage politiopsynet der. Man har truffet alle forberedelser til overraskende at tage i besiddelse alle nødvendige støttepunkter ved Norges kyst. Århundredets største krigsdriver, den allerede i den første verdenskrig til ulykke for hele menneskeheden arbejdende Churchill, udtalte det åbent, at han ikke var villig til at lade sig holde tilbage af legale afgørelser eller neutrale rettigheder, som står på papirlapper. Han har forberedt slaget mod den danske og den norske kyst. For nogle dage siden er han blevet udnævnt til ansvarlig chef for hele den britiske krigsførelse. Den tyske regering har til nu overvåget denne mands forholdsregler, men den kan ikke tåle, at en ny krigsskueplads nu bliver skaffet efter de engelsk-franske krigsdriveres ønsker. Den danske og den norske regering har igennem måneder vist besked om disse forsøg. Ligeledes er deres holdning ingen hemmelighed for den tyske regering. De er hverken villige eller i stand til at kunne yde en virksom modstand mod det engelske indfald. Derfor har Tyskland besluttet at foregribe det engelske angreb og med sine magtmidler selv at overtage beskyttelsen af Danmarks og Norges kongerigers neutralitet og værne den, så længe krigen varer. Det er ikke den tyske regerings hensigt at skaffe sig et støttepunkt i kampen mod England. Den har udelukket det mål at forhindre, at Skandinavien bliver slagmark for de engelske krigsudvidelser. Af denne grund har stærke tyske militærkræfter siden i går morges taget de vigtigste militære objekter i Danmark og Norge i besiddelse. Udover disse forholdsregler træffes der for tiden overenskomster mellem den tyske rigsregering og den kongelige danske regering. Disse overenskomster skal sikre, at kongeriget består videre, at hæren og flåden opretholdes, at det danske folks frihed agtes, og at dette lands fremtidige uafhængighed fuldt ud sikres. Indtil disse forhandlinger er afsluttet, må det ventes, at hæren og flåden har forståelse af dette. Ligeledes, at folket og alle kommunale steder er fornuftige og har god vilje, således at de undlader enhver passiv eller aktiv modstand. Den vil være uden nytte og blive brudt med alle magtmidler. Alle militære og kommunale steder anmodes derfor om straks at optage forbindelse med de tyske kommandører. Folket opfordres til at fortsætte det daglige arbejde og til at sørge for ro og orden. For landets sikkerhed mod engelske overgreb sørger fra nu af den tyske hær og flåde. Den tyske kommandør Kaupisch.